er forfærdeligt. Ja, og så kan vi fortælle seerne, at vi har fundet vognen. Den står hernede i grøften, og det vil sige, at vi kan få afklaret, hvad der skete. Hvad var det, der gjorde, at bilen pludselig begyndte at bakke? Nu kommer de ud. Her. Om de må få at vide, hvad der er i vejen? Ja, naturligvis må de da få at vide, hvad der er i vejen. Hvad var der i vejen? Hvorfor kørte vi ikke? Det var fordi, at jeg gjorde alt, hvad jeg kunne, men så pludselig så... Gjorde du alt, hvad du kunne? Hørte de det? Han gjorde alt, hvad han kunne. Han har fået havregryn morgen, middag og aften i 3 måneder i træk. Og så påstår han gjorde alt, hvad han kunne. Siger jeg bare, du har svigtet en far. Ikke bare en far, men din egen far. Svigtet, det er, hvad man er. Og jeg kan godt fortælle, at der var noget galt med bilen. Er der noget galt med min bil? Jeg lyver ikke. Jo, det er nemlig det. Kan de komme afsted? Det der er ikke vores kæde. Smid den! Smid den, siger jeg. Tag! Smid den! Jeg har aldrig nogensinde været vores kæde. Min... Må jeg godt sige noget, far? Fordi det var nemlig det, der var galt. Det var kæden, der sprang, og så pludselig så virkede min side ikke, og så kunne den ikke køre. Hørte de det? Hørte de det? Hvis kæden sprang i hans side, så kørte bilen ikke. Jeg sad ikke og trådte i min side, vel? Hvad i alverden tror du så, jeg sagde? Stå der og påstå, at jeg lyver? Far, ja, du lyver. Du ikke bare svigter mig, du påstår også, at jeg er fuld af løgn. Far, han lyver. Det gør han altid. Tak. Tak, min dreng. Det skal mor få at vide, når vi kommer hjem. Det er noget pjat, det er. Er det noget pjat? Ja, det er umuligt for mig at afgøre, hvem af de to, der lyver, men der er ingen tvivl om, at en af dem lyver. Og der er bare én ting, der er sikkert, og det er, at bilens problem ikke er løst. Og det er så spørgsmål, om man ikke fortsat skal satse på den kollektive trafik. Vi slutter herfra. Tak. Stil om til studiet.